Jeg er Kristoffer, og det her det er Mia, og vi sidder begge to i menighedsrådet i Aarhus Bygge. Vi har fået en ny version, som hedder Sammen på vej i livet med udsigt til himlen. Og det er en vision, som der skal sætte retningen for os de kommende år. Og under den har vi lavet et par indsatsområder, som Mia vil fortælle. Ja, vores indsatsområder det løber jeg over 2 år, og så lidt mere målbare end visionen er. I kan læse mere i vores hæfte, men altså det er menighedsfællesskab, at vi vil skabe inkluderende og menighedsfællesskab, sund frivillighed, ansvar for hinanden og tro på stedet. Punkt nummer 2 er at give det videre. Der er beskrevet, at vi vil formodigt dele tro på Jesus med andre gennem ord og handling og være et inviterende fællesskab. Nummer 3 er medvandring. At vi vil styrke medvandring i menigheden, så alle har det. Og sidste punkt er børn, alle andre og deres familie. Der vil vi gerne være en kirke med relevante fællesskaber og initiativer. Alle aldre og sammen med voksne mennesker. Så det er de 4 punkter. Hæftet kan findes i kirken, og man kan læse mere på hjemmesiden. Og har man spørgsmål, så står det faktisk bag på kontakt, hvor det står til.